Mange mennesker længter efter et forhold. Ikke bare efter en partner, men efter nærhed, forståelse og følelsen af at blive set for den de er. De længter efter kærlighed, som ikke er betinget af præstation, tilpasning eller et konstant behov for at bevise egen værdi. Ligevel oplever de, at det samme mønstre gentager sig i livet. Det er som om bare omstændighederne forandrer sig, men ikke selve dynamikken i relationerne. Som om ansigtene er forskellige, men historien er den samme. Efter hvert melder det sig et spørgsmål, som ikke er enkelt, og ofte heller ikke behageligt. Tiltrækker jeg disse forholdene selv? Og hvis jeg gør det, hvorfor akkurat denne type mennesker, som til slut sårer mig, skuffer mig eller forlader mig? Loven om tiltrækning bliver i slike øjeblik ofte præsenteret som en enkel forklaring. Den siger, at vi tiltrækker os det, vi tænker på. I relationer betyder det, at hvis vi er positive nok, åbne nok og forestiller os den ideelle kærligheden, vil den rette partneren før eller siden dukke op. Denne tanken er svært tiltrækkende. Den giver håb og en følelse af kontrol. Den antyder, at vi kan forandre vores kærlighedsliv bare ved at ændre måden, vi tænker på. Samtidig skaber den et pres, som vi ofte ikke er klar over. For når forhold ikke kommer, eller når det igen tager slut, har vi en tendens til at vende skylden indover. At vi ikke var positive nok, at vi gjorde noget fejl, at vi havde fejl tanker, fejl indstilling eller fejl energi. Men menneskelige relationer styres ikke af ønsker. De styres af erfaring, emotionel hukommelse og indre mønstre, som blev formet længe før vi begyndte at ønske os noget bevidst. Det findes øjeblik, hvor det virker som om loven om tiltrækning faktisk fungerer. Nogen forandrer forholdet til sig selv, begynder at optræde anderledes, og relationerne deres forandrer sig gradvis. De møder mennesker, som behandler dem med mere respekt. Forholdene bliver roligere, mere stabile og mindre smertefulde. Fra udsiden kan dette se ud som et bevis på, at tiltrækning fungerer. Som om virkeligheden reagerer på nye tanker. I realiteten har noget dybere forandret sig. Det indre ståsted. Et menneske, som begynder at værdsætte sig selv mere, vælger ubevidst andre partnere. Et menneske, som slutter at tolerere sårende adfærd, slutter at blive forhold, som ødelægger det. Et menneske, som ikke længere er ræd for at være alene, slutter at klamre sig til mennesker, som ikke kan give det den nærheden, det trænger. Dette er ikke et mirakel. Det er en naturlig konsekvens af en indre forandring. Problemet opstår, når det vi ønsker bevidst, ikke er i samsvar med det vi faktisk bærer ind i os. Vi kan ønske nærhed, men samtidig frygte den. Vi kan længte efter kærlighed, men dybt inde tro, at vi ikke fortjener den. Vi kan ønske et stabilt forhold, men være vant til kaos, fordi ro føles utrygt. I slike tilfælde fungerer ikke positiv tænkning. Ikke fordi den er fejl, men fordi den ikke stemmer overens med vores indre virkelighed. Det ubevidste reagerer ikke på ord. Det reagerer på erfaring. På det, som er kendt, selv når det gør vondt. Carl Gustav Jung så på relationer som et møde mellem to ubevidste sind. Ikke bare mellem to mennesker, men mellem to indre verdener, som påvirker hverandre gensidigt. I relationer møder vi ofte ikke partneren, slik han eller hun faktisk er. Vi møder et billede, vi projicerer på dem. Vores forventninger, vores frygt, vores uopfyldte behov og de delene af os selv, vi har fortrængt. Denne processen kaldte Jung for projektion.
Det betyder, at vi ofte tiltrækkes af mennesker, som bærer noget, vi selv ikke har integreret bevidst, eller noget, vi engang lærte at undertrykke, fordi det ikke var acceptabelt. Nogle tiltrækker sig følelsesmæssigt utilgængelige partnere, fordi de selv ikke våger at være helt åbne. Nogle tiltrækker sig dominerende personligheder, fordi de frygter sin egen styrke. Nogle forelsker sig gang på gang i mennesker, som ikke kan blive, fordi dyb nærhed vækker angst. Disse mønstrene er ikke tilfældige. De er ikke en straf og ikke et nederlag. De er information om vores indre verden. I relationer tiltrækker vi os ikke det, vi ønsker. Vi tiltrækker os det, som er kendt. Det, som samsvarer med billedet af kærlighed, vi dannede længe før vi begyndte at reflektere over relationer bevidst. Ofte i barndommen. I måden vi blev set, mødt, accepteret eller afvist på. Hvis kærlighed var betinget, lærte vi at kæmpe for den. Hvis den var ustabil, blev usikkerhed normal. Hvis den var kald, lærte vi at undertrykke vores behov. Og disse mønstrene tager vi ofte med os ind i voksne relationer. Derfor gentager enkelte forhold sig, selv når vi ved, at de gør vondt. De er kendte. Og det kendte føles ofte tryggere end det sunde. Set fra dette perspektiv siger ikke loven om tiltrækning, at vi tiltrækker os den ideelle kærligheden. Den siger heller, at relationer afslører forholdet, vi har til os selv. De viser os, hvad vi er villige til at acceptere, hvad vi undskylder, og hvor vi forlader os selv, bare for at slippe at være alene. Ægte forandring begynder ikke med et ønske. Den begynder med viljen til at se ærligt på det, som stadig vender tilbage i vores relationer. Kanskje tiltrækker vi os ikke fejlmennesker. Kanskje gentager vi bare en historie, vi engang lærte at leve. Og kanskje er det netop i det øjeblikke, vi bliver bevidst dette, at nu virkelig begynder at forandre sig.